Bankmanden Peter Jensen har som den første dansker gennemført en maraton på Antarktis. Han var velforberedt, og han har brugt 100.000 kroner på at nå så langt. Alligevel var det hele ved at gå galt, og noget så simpelt som et glas vand. Velkommen til dig, Peter. Tak. Hvad var det for en historie med det glas vand? Jamen, det var jo, da vi kom til Chile og skulle vente på det her fly, der skulle bringe os til Antarktis. Der gik der nogle dage, fordi vejret var så dårligt på Antarktis, at vi blev udsat gang på gang. Og det betød, at vi fik nogle dage i Chile, hvor vi skulle indtage vores mad. Og der var jeg så uheldig, at jeg fik en af aftenerne, faktisk den sidste aften, inden vi skulle afsted, eller det viste sig, at vi kom afsted, der fik jeg drukket noget vand, som jeg nok ikke skulle have drukket, set i bagklogskabens klare lys. For det gav mig en maveinfektion. Okay, og hvad betød den så? Ja, det betød, at jeg morgenen efter havde det rigtig skidt, og det var netop den dag, vi kom afsted. Men alligevel tog jeg med, fordi nu havde jeg jo brugt så mange ressourcer på den ene og den anden måde til at skulle være med i det her maraton på Antarktis, at det kunne jeg ikke bare sådan lade glide ud af mine hænder. Hvad skete der så, da du kom ned på Antarktis? Jamen, der skete jo det, at jeg havde en rædselsfuld flyvetur derned, og det betød, at jeg var på toilettet hele tiden. Og det betød, at da jeg kom til Antarktis, der lagde jeg mig ind i det her telt sammen med min kammerat, et værelseskammerat, om man så må sige. Og der blev jeg sådan set liggende de næste 4 dage. Men du lå helt alene også i en stor del af tiden. Hvorfor det? Der gik ikke ret lang tid før, at lægen jo godt kunne se, at den var helt gal med mig. Og så blev min kammerat her, værelseskammerat, smidt ud, for ikke at få smitten bredt til hele lejren. Og der lå jeg så isoleret med en walkie-talkie i 4 dage, faktisk. Det vil sige, at den eneste måde, du kunne kommunikere med, var via en walkie-talkie, og så ved at mødes med lægen en gang imellem? Ja, det er korrekt. Ja. Var du ved at opgive der? Jeg ved ikke, om jeg var ved at opgive, men jeg vil sige, at jeg vil hellere formulere det sådan, at jeg troede hele tiden på, at det kunne lade sig gøre. Men så var jeg også lidt heldig med, at da vi så kom derned til Antarktis, fortsatte det dårlige vejr, der blev det faktisk dårligt vejr igen, og det vil sige, at løbet blev udsat en hel del dage. Fordi planen var faktisk, at vi skulle løbe dagen efter, vi kom derned, og det var jeg ret glad for, at ikke blev til noget. Ja. Hvad vil det sige dårligt vejr dernede? Jamen det vil sige, at det blæser utrolig meget, og sneen virvler rundt, så man ikke kan se ret meget. Og det, selvfølgelig registrerede jeg det, men jeg lå inde i et telt og kunne kun høre, at det blæste voldsomt ude foran. Og der var jeg så glad for, at det ikke blev til noget. Da så selve dagen oprinder, hvor løbet skal gennemføres, der er du så klar alligevel til at komme ud af teltet og komme til startlinjen? Ja, det er faktisk et tilfælde, at jeg var ved at sige, kommer med i løbet, men jeg skal for en gang skyld på toilettet, og da jeg går derop tirsdag morgen, så møder jeg en af de andre løbere, og der spørger jeg så, om der er noget nyt omkring løbet, hvornår vi skal i gang, og så siger han, ja, men det så vidt han ved, så skal vi i gang om en time. Og så kan det jo nok være, at jeg kommer tilbage til teltet og får pakket mine ting, jeg nu skal have med og få klædt om og så videre. Ja. Og så ned til startlinjen. Og så gik det så i gang? Og så gik det i gang, ja. Og Peter, da du så sov ved startlinjen, hvordan er det så at være klar der? Ja, det er jo ikke den bedste forberedelse at ligge i en sovepose 4 dage, uden at hverken drikke eller spise ret meget. Så jeg var sådan rimelig afkræftet, da jeg stod der. Men der var ikke andet for, når først pistolen den lyder, så løber man med flokken derudad. Men det gjorde jeg jo ikke ret lang tid, for jeg kunne godt mærke, at maven den havde det ikke særlig godt. Så jeg måtte ned og gå det meste af vejen, viste så. Men jeg prøvede selvfølgelig flere gange at komme i gang med at løbe, men det blev ikke til så meget, som jeg selvfølgelig havde håbet på. Nej. Hvordan foregår sådan et løb? Løber man en stor runde på 42 km, eller hvad gør man? Ja, man løber faktisk rundt om bjergkæden. Okay. Der er Ellsworth Mountain, der er 26 km tilbage til vores lejr. Og så derfra var der en stikning ud på 8 km og 8 km hjem igen. Det skulle blive omkring de der 42 km. Ja. Er du ikke nervøs for at løbe sådan nogle steder? Er der lægehjælp undervejs eller noget? Ja, der var en læge, eller der var 2 læger med undervejs, som kører på snescooter rundt og kigger. De havde selvfølgelig et specielt godt øje til mig, om hvordan jeg nu kom rundt. Ja, men hvordan var oplevelsen så? Var det en positiv oplevelse, eller var det en negativ oplevelse? Jamen, jeg vil sige, at jeg var jo så fokuseret på bare at komme rundt, så jeg vil sige, at jeg nød ikke så meget omgivelserne eller løbet som sådan, fordi mit fokus det lå på at komme afsted og komme rundt på den her rute, og det var jeg jo hele tiden nervøs for at ikke kunne lade sig gøre, fordi at jeg var så i ringe forfatning, som jeg egentlig var i. Ja. Men hvad tænker du så, da du så kommer i mål? Jamen, det er jo en stor oplevelse, og det var fantastisk at have trænet så lang tid på noget, og så komme over stregen. Så det var rigtig stort, men på den anden side var jeg også så træt, så der gik ikke ret mange minutter, hvad jeg vil sige, før jeg lå nede i soveposen igen og slappede af. Hvad sker der så der? Skal I så flyve hjem med det samme, eller hvordan fungerer det? Nej, fordi der venter man jo igen på, at vejret skal være optimalt, eller vindforholdene skal være optimale, for at flyet kan komme tilbage og hente os. Så det håbede jeg selvfølgelig ville ske ret hurtigt derefter, og det gjorde det så heldigvis natten efter. Så det var sådan 24-36 timer efter løbet var slut, at vi blev hentet og fløjet tilbage til Chile.
Og hvad så, Peter? Skal du derned og prøve kræfter med Antarktis Marathon en gang til? Det tror jeg ikke, at jeg skal, men nu har jeg jo trænet så meget på at løbe i sne og de her forhold hernede. Og så ved jeg jo, at der er et løb op på Nordpolen, som de også arrangerer, så det kan jo være, at det bliver næste mål. Så du har fået smag for maraton i kolde omgivelser? Ja, eller i hvert fald godt teste, hvor god jeg egentlig var, hvis forholdene er optimale. Ja. Hvornår er det på Nordpolen? Det her i marts-april måned, så det bliver ikke i år, men måske næste år. Ja. Kan du anbefale andre at prøve den samme form for maraton? Ja, det synes jeg, fordi at vil man godt prøve at teste sig af på nogle af de ekstreme forhold, så synes jeg, at det her det er virkelig et løb, der er værd at prøve. Og alle dem, der har været med, har haft, hvis man undgår at blive syg, har haft nogle store oplevelser, både naturmæssigt og løbemæssigt. Der får man virkelig testet nogle hjørner af. Hvor koldt er det at løbe sådan på Antarktis? Jamen, vi var jo ret heldige, kan man sige. For den dag, vi løb, der var det optimale forhold med en temperatur på minus 10-12 grader, så vidt jeg husker. Det var ikke det, jeg gik allermest op i, og så næsten ingen vind på det meste af tiden. Men det er også et sted, hvor temperaturerne og vinden, især vinden, den ændrer sig utrolig hurtigt. Det vil sige, at man kan godt starte ud i flot vejr, og så ende i rigtig skidt vejr. Okay, ja. Nu er du samtidig også den eneste dansker, der har gennemført et maratonløb på 7 kontinenter. Hvad vil det betyde at komme til at løbe op på Nordpolen også? Jamen, hvis man løber Nordpolen, eller har løbet de 7 kontinenter og Nordpolen, så kalder man det for en Grand Slam, så det er måske også værd at gå efter. Er der mange, der har gennemført det? Ja, det tror jeg ikke. Jeg tror, der er måske 40 omkring på verdensplan, der har den. Jamen, held og lykke med det, Peter. Held og lykke med de videre forberedelser. Tak skal du have.